og velkommen! Det her er Selina og Livas show, og det her er nemlig åbningen på det, så det fejrer vi med et brag. Og det er vores allerførste video. Ja, det vi vil lægge ud her på profilen, det er tips, video, challenges og blend makeup. Vi vil lave alle mulige ting, og så har vi fundet på et nyt program, der hedder News, hvor at vi fortæller os nogle skøre nyheder nogle gange. Ja. Men vi præsenterer os selv. Ja. Jeg er Oliva, som I lige har hørt, og jeg er 11 år. Jeg hedder Selina, og jeg er 11 år. Vores interesser er at synge. Ja, vi synger. Vi er søde og kærlige personer. Vores yndlingsfarve er grøn og blå. Og de babygrøn og blå, bare se på det. Og lilla og lysrød, dem kan vi også rigtig godt. Vi elsker det. Så i den her video vil vi gerne fejre festen med et brag. Ja. Og vi vil vise jer sådan, hvad vi laver til hverdag og sådan noget. Så vi ses om 2 uger tilbage. Klar til at feste. Det er sgu kedeligt. Lad os se, hvad vi laver til hverdag. Jeg plejer tit at gå mig en tur. Det er rart med lidt frisk luft. Og man bliver jo mere sund af det. Når jeg kommer ind, så har jeg mig en kakao. Det er altid rart. Så er jeg også klar til dagen. Jeg plejer jo at børste mine tænder. Og så er jeg klar til en mega god dag. Et par klip af mig, og nu skal vi se det Liva. Ja. Når jeg står op, så sætter jeg mig og ser noget tv. Så tager jeg mig en kakao. Så går jeg mig altid en morgentur, så jeg får lidt frisk luft. Tak, skal man jo have. Der kommer snart videoer igen, så lad os se, hvad den næste er. Hej. Hej.